bedst. Ja, det er godt det der. Og så skal vi bare lige skrue. Ja, så bare lige skrue lidt. Virker min høretelefon ikke? Fedt. Okay. Det hører jeg altså. Hvad sker der lige for Alfred? Men hvorfor har vi skiftet navnet? Hvad står det nu for? Erotic Role Chat? Alfred, hvad fanden skal ERC betyde? Nu er Alfred død igen. Nej. Sådan er. Bid mig i munden. Og kald mig Berit. Jeg ved jo, Alfred, er du okay? Hvad er det? Alfred, jeg prøver at finde hans fucking Twitch. Nå, hvis Twitch. Oh my god, hvor dum. Stupid, dog. Du kunne også bare spore det. Hvad hedder du? Hvad så, hvis jeg fandt bare pandemistammer til det? Dimserne, livet landvand. En dims, flere dimser. Chill med dimserne. Chill med dimserne. Ba-ba-ba. Jeg skal også ind og se nu. Er du to abonnenter? Hvad? Jeg er en af dem. Ja, jeg går til nu. Okay, den er langt bagud. Sådan virkelig langt bagud. Hvornår begynder vi, altså? Kan vi bare begynde? Nå, okay. Begynder vi, eller hvad? Åh, det er det bare ikke. Er live lige nu. Jeg går bare ned og siger, hvad den er lytte til vores samtale. Så der er lige ventetid. Jeg liker lige. Jeg får like den lige. Husk at du like den bare. Oh shit, jeg kom til at skrive frygt. Oh, 4 likes. Okay. Jeg burde nok skifte mit profilbillede fra Magnus. Hvem har lige ellers liket den? Jeg burde nok skifte mit profilbillede fra Magnus. Ja, det burde du måske. Jeg bliver kendt. Hvordan har vi... Magnus, han er kendt. Hvordan har vi 4 likes? Der er 3 likes, ja. Hvem er den anden? Hej alle sammen. Lækkert. Baby, der er 4 likes.
Der er 4 likes. For mig står der 4. Bare reload siden, så ser du 100. Ja, der står også bare en seer. Nu står der bare ikke, at der er nogen seer. Nu står der bare ingenting. Nå, skal vi begynde, eller hvad? Alfa, er du klar? Ja. I skal starte, så. Men jeg skal lige skrue ned fra musik på den. Okay. Hvordan går det? Du er her for... Du er her for blinddaten, ikke? Ja, du... Jeg må indrømme, at du ser rimelig godt ud i dag. Ja, hej madame, sir. Hej. Jeg kommer her med menuen, I må gerne lige kigge. Jeg synes lidt, det er åndssvagt, at du kalder mig for madame. Altså, jeg er trans. Jeg kommer igen om 2 minutter, og find jeres mad og drikke. Ja. Jeg er blevet klaget efter lidt for meget larm herhen, kan jeg lige... Ja, jeg tror vist, det er min blind date, der... Jeg går igen. Jeg går igen. Så. Kører ikke gå op endnu. Ja. Det er da lidt mærkeligt, når jeg lige skal til at bestille min suppe. Ja, jeg er kommet tilbage. Hvorfor var du oppe på bordet? Har I bestemt jeres mad og drikke? Ja, jeg vil gerne have en suppe og hvilken måske, suppe, måske en lille... Hvilken suppe, så? Lille. Jeg tror gerne, jeg vil have en suppe, men der skal lidt vodka i, fordi at... der ja, men hvilken suppe? I tårer. Hvilken suppe? Tomatsuppe, kaffelsuppe. Jamen, jeg tænker, den er svær. Altså, ja. Okay, noget, der hedder, ja, jeg har forstået. Suppe. Jeg giver dig vand i en skål. Og ja, dig, madame, nej, nu ved jeg egentlig om vodka, men altså... Begør det kød, så? Er det ikke lidt sådan... Altså, der er spaghetti bolognese, er de ikke der er spaghetti frattatas, der er spaghetti orlando... Hvad for nogen? Okay, det er bestemt. At drikke fra jer to? Jeg tror gerne, jeg vil have nogle shots, og måske en lille klistret masse til min... Så gerne. Date. Jeg tror bare, du tager din blind date i stedet. Jeg vil gerne have... noget mælk, blink, blink. Jeg vil rigtig gerne have, hvad hedder nu? Og hvad nu det hedder? Fersken mælkevand. Okay. Det er bestemt. Jeg kommer tilbage. Hov. Ikke med middagsbordet, vel? Ja. Så har du været fat i det, eller hvad? Så, hvad arbejder du egentlig med? Men? Nå. Okay. Det synes jeg faktisk er lidt sådan... Sådan lidt dejligt. Ja, nå. Jeg er kommet tilbage med jeres drinks. Ja. Ikke ved bordet. Hvor er så henne? Shots og din ferske mælk. Og her har du din mælk, blink, blink. Det er rigtig godt ud. Mange tak. Værsgo.
Måske lidt af hvert. Jeg er i går. Så hvad er det, du... Hvad laver du i en fritid? Går du til nogen sport eller sådan noget? Ja, men altså, går du sådan fritidsaktiviteter eller... Og hvor meget giver de så for sådan noget? Ønsket eller uønsket? Jamen, det minder mig faktisk om min ven Jessica. Hun er sådan virkelig, virkelig billig. Nå. Men jeg synes altså, at det er lidt sådan varmt. Jeg tror gerne, jeg vil gøre mig klar på den suppe, eller vand, jeg får. Okay, prøv at se. Altså, jeg tror lidt tidligt. Så, og så her kommer jeres mad. Her er din vandsuppe. Det er kogende. Undskyld mig, men toilettet er låst af, for der skete et lille uheld med diarré. Du bliver nok der lort ud over det hele, men I kan jo gå ud, I kan jo gå ned i kælderen. Jeg tror lige, vi skal vente lidt. Hvis det er lidt tiden. Nå, men her er din suppe. Men jeg synes nu, det ser rigtig godt ud med. Dejlige former. Den bøllede trøje, du har på. Er du egentlig hjemløs? Jeg tror bare, jeg går fra den her. Hvidt skæg. Altså, det er lidt... Hvor gammel er du lige? Fordi på din Hvad? Din Tinder-profil sagde, du var 12. Var der nogen, der sagde fisk? Vil du bestille en fisk? Jeg vil gerne bestille en torsk. Ja. Okay, det... Det gør mig. Det er faktisk lidt... bare bliv ved med at sige sådan noget til mig. Er det det for bare nu? Bliv ved. Er det det for nu? Er der... tak. Yes, okay. Du får din torsk, og vi serverer derefter dessert. Hvad er der for dessert? Jeg synes, at det er lidt tidligt. Og hvorfor inde i restauranten? Desværre, restauranten er lige åbnet igen. Hvor lang tid har I været her? Jeg ved ikke, han har holdt mig fange. En 56-årig mand, der sagde, han var 12 år. Så hvor har du fået en pisk fra? Ja, han har slået mig med det flere gange. I starten var jeg sådan lidt, det er lidt frækt. Men altså... jeg vil bede om at bestille noget mad, ellers vil I ikke have chance for at blive her. Mig? Cut. Cut. Altså, det var det. Nej.